elastik her, der sidder på bagsiden af jakken. Den putter man ind under her, og over på den anden side af jakken, der er der en knap, hvor den skal sidde på. Når man har sat den på, så skulle dragten gerne sidde pænt bagpå. Når man skal lægge et bælte, så starter man foran. Jeg drejer det lige her, så man går fra navlen af og cirka ned til knæet. Og så kan man ligesom sige, at der er et lag her. Når man så kører rundt her, så vil der så være 2 lag. Og nu holder den så den anden bælte. Og det må slet ikke sno eller noget som helst. Så drejer man videre rundt, til der kommer helt op at være 3 lag. Så skal bæltesnipperne cirka være de lange. Så tager man den der yderst og nede under, så den holder alle 3 lag. Så der er slet ikke noget, at den holder alle 3 lag, og så går det hver sin vej. Så kan man prøve at lave en cirkel sådan her. Og i cirklen, den har jo en inderside, og den har en yderside. Den øverste yderside bliver selvfølgelig oppe, og den nederste yderside skal vende opad. Så lægger man den øverste oven på den nederste, og rundt, og så trækker man forsigtigt, og så kommer der en knude. Held og lykke.